Jamen, sådan klinger den her ud, mens jeg lige får installeret, eller indstillet hedder det, mikrofonen ordentligt på plads. Og det blev bare ganske fantastisk. Lytte fortsat til fredagsshowet, hvor vi er godt i gang med underholdningen, godt i gang med musikken. Og nu kommer vores gæst på plads, stille og roligt, Louise Dubiel, som vi byder velkommen til. Og skal høre hendes nye tilbud, og det hele, det bliver helt, helt fantastisk. Nå, men når hun kommer hen til mikrofonen, og døren bliver lukket, så kan vi jo bare gå i gang stille og roligt. Og så er det jo bare derudad. Jamen, er ganske forrygende, og nu er det lige ved at være parat. Og du kan også tage hovedtelefoner på, Louise, hvis du er interesseret i det. Men okay. Det kan du jo. Jamen, det skulle du da bare gøre. Det er direkte, det her. Det er jo meget live, så på den måde, så er vi jo meget, meget heldige. Jamen, er du ved at være klar, Louise, på mikrofonen? Så kan det være, at vi kan høre dig jo. Ja, tror jeg. Ja, sådan, du er jo med. Er igennem? Ja, ja, jeg får pokker dig. Du er helt igennem. Du er helt igennem. Det var, fordi jeg troede, dit nummer var lidt længere, og så lige besluttede sig. Nå ja, men vi gider ikke spille et nummer til. Vi kan lige så godt bare springe ud i det. Ja. Og så gå eftermiddag til dig. Tak, eller god eftermiddag. Ja, så, jamen, du har lige fået noget salat derude og slappet lidt af og gjort dig klar. Ja, det skulle jeg lige. Ja, du siger, du har en travl dag i dag. Ja, jeg har været til noget møde, og så har jeg været i studiet, og så skal jeg her, og så skal jeg til kiropraktor, og så skal jeg ud og spille. Hold da op, ud og spille i dag? Ja, eller jeg er faktisk i tvivl om, det er blevet aflyst. Det er lidt forvirrende. Nej. Ja. Nå, for ellers ville jeg have haft det, ellers så kunne du jo have nævnt det til lytterne, hvis det var noget, de kunne komme og se. Det er noget privat. Ja, det er privat? Ja. Nå, så skal passe på, så skal du ikke stå det. det kan jeg godt, jeg elsker så det, man snakker om det, men jeg kan ikke lige nævne, hvor det er. Ja. Så har jeg hørt nogle gange, det er meget sjovt. Så kan man lige snige sig ind. Ja, så kunne man lige snige sig ind ad døren. Det, men du har jo været, var du ikke ude for nylig at spille live? Jo. Jeg var i Soho, hvor det i Holbæk. Det ligger i Holbæk. Det var eddermame fedt. Ja. Nå, for jeg så det på Facebook. Jeg fik aldrig tjekket, hvor det lå henne. Ja, det er i Holbæk, så det var jo lidt langt væk. Men jeg, det er sådan rundt omkring, ude omkring at spille. Og jeg har også noget sådan i Aalborg og i København. Og jeg kan ikke helt overskue det. Men jeg kan godt lide, at du siger Holbæk, fordi at, vi sender jo til Radio Odsherred, som ligger i Rørvig, men som også sender ned til Holbæk. No. Så det kan jo være lokalt for nogle af lytterne. Ja. Vi er jo både på station Amager, på Nørrebro Radio, på Roskilde Weekend Radio og på Radio Odsherred. Altså 4 radioer på en gang. Ja, det er meget dejligt. Så det er hej til alle lytterne. Det er fantastisk. Men Louise, du er jo kommet her, fordi vi skal høre nogle dejlige numre. Ja. Og det er jo nogle nye singler. Du skal næsten fortælle os om det om lidt. Ja. Vi starter med et nummer. Det går lige på. Nu ved du nok ikke engang, hvad det er for en titel, vi starter med, fordi det gik lidt stærkt. Ja, jeg er meget spændt. Men ved du hvad, vi kan lige gøre, vi kan godt trykke på knappen. Den går lige på. Jeg tror faktisk, at det er en af singlerne i hvert fald. Så lad os prøve at høre, hvad det er, og så snakker vi om det på den anden side. Skal vi gøre, er det ikke den bedste idé? Jo, lad os gøre det. Måske skal jeg bare lige sige, at det er det er skitser, så den er ikke sådan færdig. Det vil jeg altid gerne lige sige. Ja, selvfølgelig må du det. Jeg ved da, Louise, vi springer med begge ben ud i det, og så snakker vi om den lige om et kort øjeblik. Her er den jo. Jamen simpelthen, Louise, dejligt nummer her. Det må jeg sige til at starte den lille afdeling med dine numre. Ja. Og det var noget med de helt perfekte... Hvad var det, den hed? De helt perfekte mennesker. Det var sådan. Det er sådan lidt ironisk, ikke? Altså med alle de der ting, man skal have på plads, og sine klidboller og sine... polerede flagstang og sit pæne lille hvide stakit og altid en champagne i køleskabet og sådan, og det er jo altså dig. Ikke fordi der er noget galt i altid at have en champagne i køleskabet. Nej, jeg skulle lige sige, det var lige den, jeg hæftede mig med. Den kunne jeg sgu godt tænke mig. Også her på radioen. Nå. Så kunne vi tilbyde glas. Det kunne da være festligt. Vores champagne næste gang. Ja, vi har en rødvin derude, så du skal ikke sige noget. Ja. Ej, det kunne sgu være meget godt. Ja. Jeg tror sgu, det er vores... Nej, det er rigtigt. Det er vores tekniske mor. Der er nogen, der aflønner ham i vin i stedet for at give ham betaling. Så jo. Men med champagne, det er sgu godt. Ja, så... Ja. Vi kunne godt lide det der med champagne. Vi købte en gang en champagne oppe i Hornbæk Hus Hotel deroppe for at fejre, at vi lavede en fest, så gjorde vi det, min mor og morfar havde givet os en tur, da de var... Det var sådan... De var blevet, altså, min morfar lever stadig, han er 97. Men for 10 år siden, 2006, der var han så 87, og min mormor var 78, og de var begge to begyndt at blive lidt gamle. De havde ikke kørekort, han havde ikke kørekort mere, hun havde aldrig haft kørekort. Mm. Og så havde de haft os med i sommerhus i sådan en uge af gangen indtil 2002, i sådan 18 år i træk. Og så i 2006, så sagde vi sådan for sjov skyld til min fætters fødselsdag, kunne vi ikke genopleve det der med at tage på en rejse sammen, at tage ud og opleve noget? Så sagde mormor, jo okay, så gå ind og bestille et hotel. Altså det skulle bare være, at de var ligeglade, tror jeg, hvad det, på en måde, hvad det kostede. Det skulle bare være fedt, og vi skulle bare have en dejlig tid. Og så fik vi 2 overnatninger mandag til onsdag på Hornbæk Hus Hotel, sådan et gammelt badehotel.
Wow. Og så var vi nede ved stranden og gang i den. Og der kan jeg nemlig huske, tirsdag aften, så lavede vi en fest, så havde vi købt jordbær, og så satte vi dem i sådan en skål lille tallerken på hotellet, og så holdt vi proppen, så kan jeg nemlig huske, vi havde købt en champagne, og så skulle vi holde proppen nede, mens vi skulle banke på deres dør, og så når døren åbnede, og så satte vi så sådan, zoom, så kom den op, og så fejrede vi jo det her, vi havde været på tur med dem. Og jeg kan huske, min fætter, han synes, det var helt vildt hårdt, for han skulle holde den der prop trykket, var bare så hårdt for hans finger, for vi havde åbnet den for tidligt. Og så fik vi champagne og jordbær, og det glemte de altså aldrig. Det synes de jo var festligt. Min mormor sagde, nej, hvor var I gode, I gjorde det. Det var jo helt vildt med. Ej, nu ved jeg, hvad jeg skal hjem og lave. Bare sådan champagne og jordbær, det er fredag, solskin, og det er simpelthen så varmt. Det er sgu da godt med sådan en idé. Ja. Nå, så får du sådan en idé. Nej, du skulle fortælle lidt mere om det nummer. Det må du undskylde. Ja. Det skal du gøre. Ja, jo. Men, det er jo fordi, at nu, det er jo et helt projekt, jeg har gang i. Jeg vil lige sige, hvis folk ikke har fået fat i, hvem jeg er, jeg hedder Louise Dupiel. Ja? Ja. Nej, de fleste må vel kende dig, forvent. Jeg havde en sanger tidligere, der ikke kendte dig. Ja, der kan du bare se. Det var det, jeg troede, mange kendte dig. Jeg kender ikke heller ikke hende. Nej, det gør du ikke. Nej. Du er ikke, der hedder Sabi. En skøn sanger ind, jeg skulle tjekke ud. Jamen, jeg lyttede lige noget, det lyder virkelig godt. Ja, det er rigtig godt. Men det er det. Hvis nogen ikke kender dig, måske kender de dig, må jeg lige sige, de måske kender dig fra Dansk Melodi Grand Prix. Det kan være. Ja, det kan 2013 rejste op. Eller der er nok større chance for, at de kender for at få pullet perfekt. Søde Jakob, vil du ikke nok lade være? Ja, det var en landeplay, hvad, 2010? Ja, du godt sige. Jeg mener nok, du var det i år. Landeplay, det er et godt ord også. det var godt med det. Det var virkelig, der blev spillet helt vildt på P4. Jeg kan huske nogle gange, at jeg var ved at blive lidt træt af P4 på det tidspunkt, men jeg vågnede om morgenen, og så kørte den bare derude. Ikke at dårlig om dit nummer, men jeg kan bare huske det, at den var der. Ja, det var den. Det var der rigtig meget. Ja, men med det du sagde, så har du lavet et lille nyt projekt. Så har jeg lavet et nyt projekt her i 2016. Så har jeg et projekt, hvor jeg skal udgive en sang med en lille video om måneden. Ja. Og den, vi lige har hørt, det var så januarsangen. Så nu er der jo en februar, og en marts, og en april, og en maj. Og majsangen er helt ny, den er ikke kommet ud. Den kommer først ud i morgen, men den har du fået, Robin. Tak skal du have, Louise. Ja. Det er altid godt. Det er meget spændende. Det er et dogmeprojekt. Ja. Så det vil sige, at alle de her sange bliver skrevet sådan efterhånden, så de er helt nyskrevet. Ja. Og så bliver de indspillet bare med sang, guitar, bas og en gammel 80'er trommeboks. så sætter jeg mig uden for mit studie på en bænk, og så søger jeg dem, og så bliver det filmet med en iPhone, og så lægger vi det op på Facebook. Og jeg sidder altså det samme sted, så man kan se, at i januar sang der snør det. Nej, er det rigtigt? Ja, og i maj sang nu, der sidder jeg jo i t-shirt, og der er sol, og der står et træ bagved, så der er kommet blade på og sådan noget. Så det er bare ret fint, at man kan se årstiderne, og så er der de her forskellige sange for de forskellige, altså som jeg skriver dem løbet af året, og så kommer de ud. Det er da sjovt. Ja, men det er jo sådan et dogmeprojekt, så nogle gange så kommenterer folk, hvorfor har du ikke nogen trompeter eller nogen violiner på? Og så er det altså bare fordi, så tager jeg, når jeg har alle de her sange undervejs, så kan jeg så spørge fans, hvad for en kan I bedst lide? Så kan de skrive til dig og sådan noget. Så kan de skrive til mig, og nu har jeg faktisk ud af de tre første, som første kvartal, der har så fundet en yndlings, og den er blevet indspillet færdig, og den kan vi også høre. Så det er sådan lidt... Så en gang imellem, så kan jeg så tage sådan, du ved, prøver ud, og så indspille dem med trompeter og violiner. Med det hele? Og, ja, lige præcis. Hele setup'en. Ja, så det er meget, meget... Det er et rigtig godt projekt. Jeg er ret glad for det. Det var en god idé, fordi jeg har fået virkelig skrevet meget. Det sætter dig sådan lidt under, at der skal være lidt tempo på. Ja, der kommer lidt pres på, ja. Man kan ikke sidde og nusse noget færdigt. Nej, på 5 år, vel? Ej, fantastisk. Ja, jamen altså, Louise, skal vi høre en til, eller hvad siger du? Ja, det synes jeg. Jeg synes, nu har vi jo hørt januarsangen, så vi kunne meget passende høre februarsangen, og så bevæge os mod varmere tider. Det synes jeg da, efter februar, der var det sgu stadig koldt. Men jeg var til Melodi Grand Prix oppe i Horsens, det var da et lyspunkt, i hvert fald i februar. Ja, der var vi med hele aften og nattefest, og du ved, der var du selvfølgelig også dengang, hvor... Ej, og Henrik Milling, han er stadigvæk DJ. Det var han nok også dengang, du var der. Ja, og I var oppe og synge efter på scenen, ikke? Jo. Det var den bedste efterfest, det nogensinde. Ja, de der efterfester, de skulle... Jeg var der desværre ikke lige det år, du var der, fordi jeg havde lidt... Det var i Herning, var det ikke? Nej, hvor var det? Det var langt ikke. Jo, det var Herning. Boksen Herning. Jo, det var det. Og dengang, altså, jeg var lige kommet hjem fra Thailand og synes det var skidekoldt, så jeg kunne ikke rigtig overskue at skulle tage... Det er sgu ikke engang løgn. Det var faktisk noget af den grund til det. Det var koldt til at tage til Jylland. Ja, det var... Og chefen sagde, at jeg bare kom nu for helvede. Vi refunderer det hele og sådan noget. Ej, så jeg må blive hjemme og sidde på sofaen og se det. Jeg var deprimeret over at komme hjem fra Thailand. Det kan jeg godt forstå. Det er altid deprimerende at komme hjem fra Thailand, ikke? Det må man sige. Det må man altså desværre sige. Det kan man ikke helt komme udenom. Ej.
Men altså, Louise, vi skal lytte til februarsangen, og hvad er det, den hedder? Så snakker vi om den lige om lidt. Den hedder Ugens Undgåelige. Ja, men den ligger lige her, og så er vi tilbage lige om et øjeblik, hvor vi altså skal snakke mere med dagens gæst, som altså er Louise Dubiel. Simpelthen, vi står lige og skal gøre alle tingene klar her, og dermed så er vi tilbage. Ja, det var lige kun lige, den sluttede også meget lige på, Louise. Det undskylder jeg. Nej, det var lige på året. Men ved du, så holder de os også, godt på tæerne. Vi nåede lige at sige, den er færdig, op med faderen. Ja. Så får de lige sådan et pause. Ja. Man troede aldrig, der var pauser i det her show. Ej, det er der heller ikke. Det er der aldrig været. Og det er der heller ikke som sådan. Jeg kan heller ikke lide... Det har min bror og jeg altid snakket om, hvis der er nogle selskaber, hvor der er sådan nogle stille pauser. Du ved sådan nogle... Ja. Nå, så sådan... Ja, ja. Ja, Det er jo dejligt. Ja. Og så er der helt stille, der er ikke nogen, der ved, hvad der kan blive sagt. Det er altid lidt overfor. Og det kan vi ikke så godt lide. Det har vi altid hadet. Vi har altid grinet af det sådan. Og vi har nogle gange med vilje sagt noget. Ja, ja. Så skal vi vel have noget kaffe. Og så er der ikke nogen, der har sagt noget. Og folk har siddet sådan... Vi besøgte faktisk ofte i England. Der besøgte vi min fars forskellige familie derovre. Og så var traditionen altid, at min farfar, han startede med, når vi kom ind nogle oplæg, sådan, eller det tænkte han jo ikke over. Man startede altid med, at vi skulle fortælle om, hvad der skete i Danmark. Altså, hvad vi lavede i skolen, og hvordan det gik os med arbejde og sådan noget. Ja. Og når det så var færdigt, så kom vi over hos min farfars søsters mand og hans nye kone, for søsteren var desværre død. Og der var det faktisk altid sådan, så hele selskabet sov en halv time, inden vi fik te. Fordi så var det der emne jo bragt færdigt, og så var der ikke rigtig mere at snakke om. Så sov alle. Ej, så er det sådan, så træk man sig tilbage. Ja, folk lænede sig bare tilbage i de stole, de sad i. Og sov? Ja. Vi sad i lænestolen. Ej, det er jo den mærkeligste pinlige tavshed, at bare sidde i et selskab med syv mennesker, der bare sover. Vi sad og sov, og den eneste år, det var min farfar, så efter at have sådan, now then, should we have a cup of tea? Og så vågnede alle. Ja, og så, oh yes, sagde ham der manden, så rejste han sig, og så gik de så ud og lavede te. Fordi alle, jeg tror ikke, min farfar sov, jeg tror faktisk, det var alle os andre, der sov. Du sov også? Jeg sov også. Altså, sad du i en lænestol og sov? Jeg sad i en lænestol og sov. Jamen, kan man bare sådan falde i søvn, fordi at have snakket om noget lige inden, der er så kedeligt? Det var jo lidt, for det var jo de samme, vi fortalte. De der steder, vi kom, så fortalte jeg om, noget jeg har haft de her de gæster inde i radioen, og jamen, hvordan gik det så? Så sagde min far for sådan noget, maybe also tell a little bit about your father. Fordi han var så ikke nede, så fortalte jeg sådan, hvordan det gik med ham. At han måske havde et eller andet, gik til squash, eller hvad han nu lavede. Ikke? Ja. Og så fortalte jeg noget om det, eller min bror. Ikke? Og så kom han med sådan nogle hints, vi skulle fortælle noget om, hvordan det gik med det ene og det andet. Ikke? Og så var der, og det var lidt det samme, og så var alle enormt trætte bagefter. Så sad vi bare og sov i den der stue med store guldtæpper og pejs og sådan noget. Ikke? Det var meget hyggeligt, vi griner af det i dag. Ja, det er meget specielt, men det kan også godt være, at sådan noget englænderne gør. Det ved jeg sgu heller ikke rigtigt. Det kan godt være, at der er et eller andet med det at gøre. Og det kan jeg bare fortælle dig. Det var sådan helt... Nu griner vi jo, min farfar er desværre død nu, men det var helt unikt, det der, at vi kom hen til nogle steder, hvor vi virkelig sådan sad og halvsov lidt, og så bare faldt helt hen, ikke? Ja. Altså, fordi de havde ikke noget musik, eller så var der et andet sted, vi var derovre. Det var faktisk flere steder, når jeg kommer til at tænke på det. Der kunne vi så tænde for Wimbledon, for vi var der tit, når der var Wimbledon. Ja, okay. Og så kørte Wimbledon på TV'et, og så kunne vi sidde, så sad vi i sådan en rigtig lækker stol, hvor man kunne slå sådan en fodskammel ud med sådan en klap der, ikke? Og så sad vi jo sådan også, der faldt vi også lidt hen, sådan, så kørte fjernsynet bare, så var det sådan mest min farfar. Han var den, der var mest aktiv, han var den ældste af dem alle sammen faktisk, men han var den, der var mest aktiv. Han dirigerede sådan lidt og sådan, nå, men nu skal vi vel have noget mad, og nu skal vi have noget frokost og sådan noget, ikke? For ellers havde folk bare sådan at slappe af. Jamen, det var lidt sjovt, men det er måske sådan en engelsk ting, at man først snakker, og så hviler man lidt, og så kører det videre, ikke? Ja, måske. Jeg ved det. Jeg har aldrig hørt om det før. Så fik du også her noget nyt her. Så det kan du tænke på, Louise, hvis du en dag kommer til England. Ja, eller hvis jeg en dag får gæster, ikke? Jo, hvis du får gæster. Altså, så må jeg sgu godt sidde og slappe lidt af, hvad fanden. Sidde og falde lidt hen. Min mor bliver enormt sur, når hun hører om det. Så jeg kan fandme ikke tillade, at jeg sidder og sover, når jeg kommer ud til fremmede i England. Det er altså specielt. Hun synes, det er virkelig, hun kan slet ikke overskue det. Hun har nemlig været der engang også hos en af de der, og hun var så bange for, at det skulle ske. Der skete det så ikke, for jeg tror, hun selv holdt samtalen i gang. Ja, hun er bare, alle har bare tænkt, lad os nu sove. Nemlig. Og så har hun bare kørt på, og min far var også med. For jeg sagde til min mor, da vi grinede meget med min bror, så sagde vi til min mor og far, og så skal I også sidde og sove over ved Anne og John, når I kommer. Og så sagde de der, men de havde altså ikke sovet. De havde ikke fået holdt samtalen i 3 timer. Så havde de også sådan 7 hunde. De havde sådan en lille kennel, så lukkede de hunden ind, så skulle vi altid se hunden, og jeg var ikke så glad for så mange hunde på én gang. Og dem lukkede de så ind i 5 minutter, og så blev de lukket ud igen. Det skete altid det der.
Det var sådan nogenlunde det samme, der foregik, når vi kom og besøgte dem. Ja, okay. Så det var sådan en lidt speciel historie. Ja, så er der ikke nogen overraskelse? Nej, det var så lidt det samme, men okay, nu er det jo sjovt. Det er jo sjovt med sådan nogle ting. Nu er det jo gode minder. Ja, det er fordi det, man så ikke rigtig oplever det. De oplever det mere. Jeg kommer ikke så tit til England mere, og ja. Det var i familien tyndet lidt ud og sådan noget, ikke? Ja. Ja. Men altså, oven på det, Louise, så vil jeg jo godt lige høre lidt mere om den her single, for den hed jo, hvad var det, Ugens Uundgåelige. Og jeg vil lige tænke på det der andet, Ugens Uundgåelige, det havde på P3. Jamen, det er fordi, at det er jo sådan lidt en, eller er jo lidt sjov med det, fordi jeg regner ikke lige med den sang, vi lige har hørt her, nogensinde bliver Ugens Uundgåelige, så derfor... Derfor så valgte jeg at kalde den Ugens Uundgåelige i stedet for. Den handler om, ligesom, hvornår får jeg det store hit, og nu sidder jeg og kører til Jylland i min mors gamle bil, og nu spiller jeg klokken lort om natten på et eller andet provinsdiskotek, og nu har jeg skrevet den her sang igen, og nu har jeg gjort det her arbejde, skal op klokken 7 og øve i et kælderrum, der lugter og røv og sådan noget. Ikke? Og hvornår sker det? Og så er det bare ligesom lidt sjovt med det, og så er det sådan Ugens Uundgåelige, ligesom, ja, P3, jeg ved godt, den her, den spiller ind. Ej, det er meget godt. Jeg må også sige, med alt det respekt for de numre, tror jeg ikke, P3 spiller det. De spiller noget helt andet, gør lige det ikke det? Lige præcis, de spiller noget helt andet. Jeg ved ikke engang, hvad de spiller mere. Jeg lytter ikke rigtig mere, men altså, de spiller noget meget andet musik. Ja. Men sjovt, du lige filosoferede lidt over det, da du skrev den her. Det siger, der er rigtig sjovt. Og den udkom i februar. Hvordan fik du nogle kommentarer på den også? Altså sådan, hvad folk synes om teksten? For jeg synes nemlig, teksten er meget sjov. Jeg lyttede til den, da den lidt efter den kom. Ja, men den, det tror jeg, folk synes, den er meget sjov. Så det har været lidt, jeg mener bare, din sjov tekst, du er netop, som du siger, kører i den gamle bil og alt det der. Det var sådan en historie på en eller anden måde, hvor jeg tænkte, nå, det er sgu meget sjovt det der sted. Ja, jeg tror, at der er mange, altså jeg har godt fået positiv kommentar om den, det der. Jeg tror også, der er bare mange, der synes, det er lidt sjovt. Faktisk er der en linje, som der er mange, der har kommenteret på, hvor jeg synger, jeg tager endnu et billede af Storebæltsbroen. Og det er noget, som alle musikere bare har lagt mærke til på Instagram og Facebook. Hver gang der er nogle musikere, der kører mellem Sjælland og Jylland, så knipser de lige Storebæltsbroen og lægger det op. Du er det ved, rigtigt? Yes. Så i min venskabskreds er der jo hele tiden billeder af Storebæltsbroen, og der er rigtig mange. Jeg vidste ikke, om folk ville forstå det, når jeg sang det. Det betyder, at nu kører jeg til Jylland igen, ikke? Ja, og der er rigtig mange, der sådan har skrevet, at det er eddermame min yndlingslinje. Hold op, det er fandme sjovt. Og det er jo alle de der musikere, som godt kender det der. Du sidder og kigger på dit Instagram, og der er bare ikke andet end billeder af Storebæltsbroen sådan om morgenen, om aftenen, om natten og sådan noget, ikke? Nej, hvor vildt. Ja. Ej, det er sådan en intern musiker ting. Men den er sådan lidt rimelig meget på vej ud, fordi man bliver så træt af hele tiden at se det samme billede, ikke? Men ja. Det er meget sjovt, det der med musikerlivet, det der, når man er færdig og kører hjem efter sådan en koncert. Det synes jeg altid er så specielt, det der, når jeg hører sådan en musiker, der fortæller om, at jamen, så er de færdige, så går de ud og jamen, jeg vil ikke klæde om og tager en sodavand eller kaffe eller hvad det er, det er måske et stykke mad eller et eller andet, og så kører afsted, ikke? Ja, så nogle gange så er der jo 3-4 timer hjem, ikke? Jamen det er det. Ja. Og det er der jo ofte. Så er der en bestemt tankstation i Nyborg, hvor man bare altid møder... er det Nyborg eller Kalundborg? Men altså, hvor du bare... Altså Nyborg kommer jo lige... Hvis du kommer Jyllandssiden, kommer det jo lige før broen. Jamen, det er jo enten lige før eller lige efter. Jeg kan sgu ikke huske det. Jeg tror, det er Nyborg. Ja. Hvor er det bare der møder... Der har bare Liga, Østkyst, Hustlers... der var også engang, broen var lukket, hvor jeg sad på en McDonald's og ventede sammen med Rasmus Sebak. Altså, fordi at man ikke kunne komme over. Er det rigtigt? Hvad han så hele sit hold med? Han har jo pommeren til mange mennesker, mand. Det går jeg amok. Jeg lagde ikke rigtig mærke til det. Men du med? Sad ude i bilen. Ikke der. Ikke på det tidspunkt. Nej. Men der var ligesom nogle stykker, så der ligesom var samlet inde på den der McDonald's. Ja, så der er ligesom nogle steder, hvor at de der musikere sådan... Der, altså, jeg tror, der er en takstation, hvor at folk gerne vil have natholdene. Ja. Der møder du alle musikerne frem og tilbage. Det er sgu meget sjovt, det der. Jeg har prøvet at køre med en gang med danstopgruppen Candys lastbil, der kørte der scene. Så kørte vi op gennem Jylland sådan helt sen nat der. Det var sgu meget sjovt. Ja. Og bare hvor den ene chauffør, han skulle sidde om i sin seng og sove for at være klar til at stille scenen op næste sted, de kom til. Så skulle de sætte mig af på Odense Banegård eller sådan et eller andet. Ja. Og det er en helt speciel stemning. Der er et eller andet sådan magisk, og så kører radioen der, et eller andet natradio. Og P4 sender noget elendigt natradio, nu kun med non-stop music, og det er jo lidt kedeligt, når man kører, så der ikke er noget ordentligt, men så hører man Radio 24-7, eller hvad man nu ønsker. Ja, så kan vi høre nogen, der snakker. det kan vi godt lide. Ja, det er nemlig det. Vi kan høre os folk, der snakker. Ja, for pokker der altså bare det, når man hører det andet der, ikke? Men der er noget specielt med musikere, der kører gennem natten.
Ja, det synes jeg, der er. Ja, det er også rigtig hyggeligt, og selv hvis det har været en rigtig, rigtig god koncert og sådan, men hvis det bliver rigtig tit, kan det også godt være lidt hårdt. Det er rigtigt. Men der kan nogle gange komme nogle gode ture af det. Jeg har også prøvet nogle ture, hvor jeg var ude at spille, og hvor jeg kørte hjem fra Jylland til København, og vi bare havde folk på bagsædet og ved siden af mig, der bare havde sad og drak sprut og havde en fest. og sad og sang og sange og bare har fået en masse Bacardi Breezer og sådan en mærkelig med. Sådan rigtig altså, god. Sådan en rigtig teenage fest. Ah, ja. Og så sidder jeg bare der og kører sådan. Det var egentlig meget sjovt. Så, så er det dig, der kunne grine næste dag, når du vågnede. Jeg andre vågnede med tunge hoveder. Lige præcis. Ja, så fik de det straf. Ja. Nå, men Louise, vi skal hen til marts måned rent tidsmæssigt, eller hvad? Ja, det skal vi. Nu har vi haft januarsangen og februarsangen i mit månedsprojekt, og så mangler vi martssangen. Ja. Og den, jeg lavede en afstemning. Blandt de tre første sange. Jeg kommer også til at gøre det med de tre næste. For at se, hvilken jeg skulle lave færdig. Og det blev martssangen. Og så jeg har jo både en demo-version og en færdig version, og synes jeg, vi skal høre den færdige version, for den er jo bedre, synes jeg. Ja, se, det jeg gør nu, Louise, det er, at jeg lige sætter beatet i gang, så kan du nok høre, om det er den første eller den anden, for jeg har faktisk fået lagt begge versioner under hinanden. Nu kan vi lige prøve at høre det der. Er det den, eller hvad er den næste? Det er den færdige. Er det den færdige? Mm-hmm. Er det den, vi skal snuppe? Ja, og nu lad os lade som om. Jamen, ved du hvad, så stiller vi lige tilbage til marts måned og får den her herlige sag. Så var vi i marts måned, stille og roligt med dagens gæst, Louise Dubiel. Når jeg siger marts måned, Louise, så er det fordi, at jo vi lytter til nogle måneds singler, kan man godt kalde det. Det du har udgivet her. Ja, ja. Det var min nye skøre idé. Jeg får altid idéer til en masse projekter, og i år så laver jeg det her med at skrive en sang og indspille den, og lave en lille video til den om måneden. Ja. Yeah. Og den her, den var jo så en færdig en. Fordi at normalt er det jo bare, at jeg laver bare guitar og trommeboks, mere eller mindre. Ja. Og så er nogle af dem, der er populære, vælger jeg så ud og sådan laver helt færdig. Og på den måde, så får du sådan det mixet sammen og får det hele på plads. Ja, får en trommeslager ind og spille på det, og en guitarist. Og der hørte vi, at du er helt færdig her. Hvem er det, du har haft med inde på det her? Jamen altså, det er Christian Martinsen, der er producer og bassist, som nogen måske kender fra Liga. Okay, ja. Nej, undskyld, ikke Liga. Undskyld. Det er en anden en. Fra Intakt. Kan du huske den der sang, den er kunsten er at slippe taget, at slippe taget. Er det dem, der hedder Intakt? Det er Intakt, men det var sådan et indie. Jamen, jeg skulle til at sige, det kan være, det er lidt for dystert for mig. Det kan godt være, at jeg har nok hørt det. Jamen, det er også sådan 10 år siden eller sådan noget. Men jeg husker navnet, jeg husker nemlig gruppen Intakt. Jo, jeg fik noget faktisk, presse fra dem, det var, og sådan noget. Det var faktisk ret godt, altså. Jeg tror faktisk, jeg har dem skrevet ned derhjemme. Jeg fik sådan en helvedes masse pressemeddelelser, så en gang om ugen, så sad min far og dikterede pressemeddelelserne, som jeg noterede ind på en maskine, telefonnumre og hvem der var kontaktpersoner og alt det der. Ja. Og så mener jeg faktisk, at der stod Intakt på en af dem. Det tror jeg, de blev udgivet på det der Crunchy Frog Records. Det er nærmest det. Jeg får lige pludselig sådan jeg får lige sådan et flashback der, så jeg tænker, nå, der er nok et eller andet der. Ja, så jo, men når han er med. Ja, undskyld. Nej, det gør ikke noget. Det er min producer. Han er fra dem. Så er der min guitarist, han hedder Dennis Flakkeberg. Han spiller med stort set alle. Han spiller med Liga. Han spiller med Morten Remer, altså fra Back to Back. Ja. Og de skal snart op på Tisvilde Bistro, oppe i Nordsjælland hos vores gode ven, der hedder Anders Buhl, som vi snart skal ringe til. Kulturambassadøren kalder vi ham også. Og han, der ved jeg, han skal have Morten Remer back-to-back til frokostkoncert på Tisvilde Bistros terrasse her i juli måned, må det blive. Ja, så skal man lige holde lidt øje med. Ja, jeg får pokker der. Min guitarist der. Ja, jamen, det gør han da. Kom til Anders og få en god frokost. Mm-hmm. Det er dejligt. Ja. Og Charlotte Fix spiller han med, og en masse andre. Nå ja, hun har været herinde. Ja. Charlotte også på et tidspunkt. Hun lavede noget ude i Tostrup Teater, et eller andet ting derude. Ja. Så nok spændende. Ja, så det er jo nogle travle her. Og så min trommeslager hedder Tøger Bak, og han har, jeg kan ikke huske, om det er Burhan G, han har spillet med tidligere. Men det er da nogle temmelig karakteristiske navne, du har. Det er virkelig dygtige mennesker. Hvad laver han så nu, Tøger Bak der? Han spiller i alle mulige forskellige, men han er meget, meget selektiv med, hvad han spiller med, faktisk. Nå, så er det da rigtig flot. Ja, det er faktisk sådan
Ja. Er han sådan lidt fornem på den, eller er det bare, fordi han har lagt kvalitet? Han vil faktisk kun spille med, du ved, hvis, når han synes, det er rigtig, rigtig sjovt og hyggeligt. Og sådan, du ved ikke, altså, han har bare gjort det længe, tror jeg. Og sådan lidt sådan, så hvis han bare synes, at vi har en fest, så gider han godt. det er sgu da dejligt. Ja, det er ret fint, at han ikke sådan går efter, hvem der har flest jobs eller betaler mest. Eller sådan noget, men han bare sådan, det gider godt, det der gider ikke. Det er sjovt. Ja. Det er lidt andet, det er en lidt anden måde at anskue tingene fra. Ja, så er lidt sjovt. Ja, og hele december måned, og der står han nede på Enghav Plads og sælger juletræer. Så. Er det rigtigt? Ja. Nå, ja, han er, det er sgu da han sjovt. Han er en meget dejlig fyr. Hvor skønt. Der er noget specielt over de der jule. Jeg var ude til julemarkedet i Dragør og lavede masser af udsendelser her i december måned her sidste år. Og det var helt fantastisk. Der er noget, der var juletræsælger og gløgboder og jeg ved ikke hvad. Ikke? Det må du slet ikke sige. Jeg kommer helt i stemning. Der kan det godt være varmt, selvom vi snakker, det er sjovt at snakke om julen. Yeah. Så der kommer man i stemning. Men der kan man altså møde ham på Enghav Plads. Nå, det kan man. Ja, han sætter nogle virkelig flotte juletræer. Fantastisk. Jeg kan godt lide at smide den afsted. Ved du hvad, man kan tisse nok nå at forberede sin juletræ. Så ved du, alt kan lade sig gøre her i programmet. Jo. Så det skal vi bare ved. Nå, gode kræfter, du har fået på den single. Ja. Hvad med teksten i det her nummer? Hvad var det, den hed igen? Den hedder Lad os lade som om. Ja. Og det kom til mig, for du ved, en gang var jeg til sådan et møde, efter at der var en masse musikere, der havde skrevet sammen med hinanden, Chief One og en masse, man ikke kender, og alle mulige. Nu skulle jeg lige lave lidt name dropping der. Nej, ved du hvad? Chief One, Lars Petersen, ham kender vi da. Godt. Ham kender vi da, han er skidesød. Ja, han er nemlig så sød. Ikke det? Han er så sød. Ja, det er han da. Og jeg har skrevet med ham og en, der hedder Linette, og med alle mulige folk. Og nogle virkelig, virkelig, virkelig dygtige mennesker. Og så en aften, så havde vi det der, du ved, vi spiser pizza og drikker øl og lytter til hvad vi har spillet. Ja. Og så senere, så sidder man bare og drikker øl og snakker. Ikke? Og så kom en diskussion med nogen om det der med, at når man dater, hvordan at nogle fyre siger, lad os lige vente lidt og se, hvordan det går. Altså, du ved sådan, er vi kærester endnu? Ah, vi dater, lad os lige se, og sådan, du skal ikke lige møde mine venner endnu, og man er sådan, ej, lad os tage en weekendtur til Paris. Ah, skal vi ikke nu lige se om, eller du skal helst ikke, jeg vil helst ikke møde din mor, fordi at, det kan jo være, at vi slår op, eller det kan jo være, at vi ikke rigtig er kærester, vi skal lige give det noget tid. Og det er meget normalt for, sikkert både for kvinder og mænd at sige, hvor at jeg har en anden holdning. Jeg siger, jamen, hvis vi alligevel kysser med hinanden og på hinanden og sådan noget. Kan vi så ikke bare sige, lad os bare være sammen, og lad os, hvis vi har lyst, så lad os tage op i din mors sommerhus, eller lad os tage til Spanien sammen, selvom vi kun har mødtes hinanden i forgårs, eller du ved, lad os møde hinandens venner, lad os gøre alle de her ting, og lad os bare lade som om, vi er kærester. Og det kan godt være, det kun var en måned, og vi så går fra hinanden igen. Ja. Og hvad er der så gået så galt, så har vi haft det sjovt. Hvis vi nu havde sagt, ej, lad os lade være med at være for meget sammen, lad os tage det stille og roligt, lad os lade være med at tage på nogle ferier, eller et eller andet, ikke? Eller jeg vil ikke møde dine venner, fordi det kan jo være, vi slår op, så står man jo bagefter og bare har haft sådan noget, der var sådan, okay, i stedet for at have haft noget, der var mega fedt, og så, var det, og så fandt man måske ud af, at den anden var en idiot, og så stoppede man. Ja. Og hvad er der så gået galt, at man har mødt hinandens venner, så kan man måske få nogle flere venner, så jeg er sådan lidt slap nu lidt af. Ja. Så i stedet for, at det skal være så alvorligt, lad os være kæreste, så lad os bare lade som om. Hey! Ja, og det var på vej hjem fra den fest, hvor jeg havde den der diskussion, så skrev jeg hele teksten ned på min mobiltelefon, og så gik jeg i studiet og lavede sangen her. Det var sgu da meget godt, lige efter du var ude til en lille fest. Ja. Og du lige kunne du opbanke den ned. Efter man havde skrevet en masse sange sammen og sådan noget, og så kom ligesom nærmest det bedste bagefter. Ej, hvor vildt. Jamen, fantastisk. Ja. Det er da sjovt. Ja, det er ret sjovt. Det synes jeg da, at det er lidt en spændende tanke, det der. Det tiltaler mig også lidt det der med at kaste sig ud i noget. Ja, fordi man kan jo altid ændre sin mening, i stedet for at passe så meget på. Og jeg havde også lidt der var faktisk også en gang, jeg var meget ung, hvor jeg var til en fest sammen med en eller anden fyr. Jeg havde lavet noget musik sammen med, hvor han sagde, ej Louise, skal vi ikke lege, at nu er vi kærester til den her fest? Og det synes jeg var meget, altså det var meget spændende, ikke? Og eksotisk og spændende og lidt frækt og sådan noget, ikke? Og så, det behøver jo ikke at være. Nej. Man skal ikke passe så meget på, bare gør det. Man kan altid undgøre det, man kan undo det. Ej, det undo it, nemlig. Hvor er det godt, og hvor er det lige præcis det, som vi siger i det her program. Jeg bryder mig heller ikke om barriere. Du skal sgu ikke sidde og være så tilbagetrukken. Altså, kaster ud i, sådan gælder det jo alle steder. Ja. Der er så mange, der er mange, når du tænker over det også egentlig, der holder ting tilbage. Mm. Altså sidder du i en eller anden familiefest, der snakker du sådan om de samme ting også i familien, når du nævner nogen måske, det skal vi ikke nævne det der, hvor du bare kører dig på. Ja, lige præcis. For eksempel Beyoncé. Ja. Når hun optræder, så hedder hun Sasha Fierce, så er hun en anden person.
Det har jeg hørt interview med hende. Nå, okay. Det er derfor, hun har lavet en plade, der hedder I Am Sasha Fierce. Ah, så hun er sådan, nu er jeg hende her, kæmpe stjerne, rockstjerne. Woo, jeg er mega lækker, og jeg kan danse. I stedet for at tænke, jeg er bare Beyoncé, og jeg laver også nogle gange mad til mine børn. Altså, så hun bare den her. Så, og hvis man bare lader som om, for eksempel, skulle jeg engang danse et eller andet til en eller anden, til den der Something's Got a Hold on Me. Hvad nu det ved? Ja, jo, Something's got a hold on me, yeah. Ja, oh, it must be love. Ja, jeg, ja, ja. Og så skulle jeg sådan danse til den, og jeg kan overhovedet ikke danse. Okay. Og så besluttede jeg bare, fordi at, nu har jeg set den med Christina Aguilera. Nå, Så tænker jeg bare, jeg er Christina Aguilera. Og jeg er, eller jeg er en fra den tid, og jeg har den her kjole på. Ja. Og så tænker jeg bare, så gik jeg bare ind i den personlighed, og bare lod som om, jeg kunne danse. Ah, hvor fint. Ja, ej, jeg har set det på video så vildt godt ud, i stedet for at tænke, jeg kan ikke danse. Nu lader jeg bare, som om jeg er en, der kan det hele. Og så kommer trinene bare. Ikke? Hey, det betaler sig det der med at køre på og bare være i det. Ikke? Ja. Jamen altså, Louise, vi tager lige og ruller hen til april måned og får lidt musik, og så snakker vi om det lige på den anden side, hvis det er okay med dig. Det er så fedt. Yes, jamen, here we go. Jamen, sådan var det lige præcis. Og så fik vi faktisk, Louise, lige det sidste der. Den sluttede på sådan en sjov måde, den her, lader lige mærke til. Ja, der var lige sådan en. Hvad var det? Det var det ved, ikke, gitaren, der flød ud, eller noget? Ja, det tror jeg. Jamen, jeg hørte lige den der lille sidste, fordi vi lige lod den køre helt ud til ende. Jeg tror, jeg ved, hvad det var. Ja. Det var mit. Nå, så fik vi også det med. Ja, fantastisk. Og jamen, det er bare helt godt. Det synes jeg da. Ja, det her var mit første forsøg på at være punk-agtig. Altså, fordi jeg punk-agtig? Ja, men det er en sang, hvor jeg råber lidt, og hvor jeg skriger på et tidspunkt og sådan noget. Ja, jamen det er da rigtig festligt. Altså, det giver da lidt ekstra der, hvis man lige laver sådan lidt til. Ah, ja, du kan det der jo. Ja. Var punk-queen, så kunne du også gå i gang med det. Måske ikke så punk, men. Nej, men lidt har også ret. Ja. Man skal starte et sted, Louise. Lidt har også ret. Jamen, det er rigtigt. Ja, det synes jeg da. Altså, men, det synes jeg da. Ja, den er sådan lidt inspireret af punk, og prøver lidt at komme derover. Og man kan sige, at når man normalt laver sådan meget blød pop, så gør det alligevel en stor forskel, at man sådan prøver lidt at gå i en retning. Så der er kommet lidt mere energi i den, synes jeg. Ja, og det giver jo også lidt ekstra, ikke, at man så lige prøver at være med på det. Hvordan, kan du godt lide sådan at forny dig lidt i genrerne, når du så lige er, at du prøver noget nyt på den måde? Jeg kan godt lide det, ja. Ja. Jeg ved ikke, ja. Jeg har også prøvet at skrive noget, der var sådan lidt. Hawaii-agtig og noget, der var sådan lidt reggae-agtig. Og sådan, er det rigtigt? Ja. Nå. Du vil gerne høre mit reggae. Ja, det vil jeg. Ja, for fanden. Det vil jeg sgu gerne. Åh, det må jeg sende til dig. Ja, det må du da meget gerne. Altså, hvordan var det at lave noget reggae? Sådan at prøve det? Ja, men det er jo, altså, det er jo, altså, det er pop-reggae, ikke? Men altså, det er da mega fedt. Altså. Ja, jamen altså, det er da rigtig herligt. Altså, at prøve at gøre det. Se, Louise, inden vi går videre, så skal vi jo lige over på telefonen herovre, fordi at, jeg synes nemlig, at der har været en mand, der har ringet nogle gange, og så tænker vi, kunne da lige ringe til ham og se det. Det er en mand, der er meget bekymret. Det er en dansk rapper, vi skal spille noget musik, men nu kan vi da ringe til ham. Du er jo musiker, han er musiker og så videre, og han ringer helt vildt, men altså, vi kan da lige ringe ham op, fordi han er så nervøs, og ringer ham op til ham. Det sidste var der bare en telefonsvar. Han rapper på sin telefonsvar. Hvis den kommer igen, så kan du lige høre den. Den er ret vild. Vi lagde en besked sidst til ham, men altså, han ringer en hel masse, men når han jo ikke tager sin telefon, så er det jo så er det også svært. Det er, han kommer her. Skal du se, nu hører den. Hvad han kommer? Ander? Hallo? Skal du høre? Det kunne ske, at poeten var i bad. Så læg en besked, og så høres vi ved. I ved hvem? Poeten, yeah! Hvad siger til det? Det synes jeg er sjovt. Så fik vi hans legendariske telefonsvar. Ja, det er sgu meget fedt. Jeg vil have den her. Hey, how's it going? Sorry I can't get through, but won't you leave your name and your number, and I'll get back to you. Det kan jeg godt huske. Det kan jeg sgu godt huske. Det var ret fedt. Der var en DJ på en radio oppe i Niveau. Han spillede den der, det var en, der hed Bjarke Talamone. Og så spillede han den, og så lavede han et eller andet bagefter. Okay, det er på partylinjen, klokken er 24, og så lavede han sådan en rap bagefter, så alt det lød skide godt. Er det rigtigt? Ja, han lavede et eller andet vildt med den der, og så havde han et eller andet partyalarm, eller et eller andet, og så var sådan folk, der kunne ringe ind, og så brugte han det der, som du lige sang der. Ej, hvor sjovt. Det var sådan ret specielt, han var ret, jeg ved sgu ikke, hvor han er i dag, han var ret vild sådan til at lave radio. Og jeg kan huske, det var sådan en lokal radio, hvor det egentlig gik stille og roligt normalt, så kom han bare ind og sådan, ja, kører vi mand, og så var fuld damp på, ikke? Det var helt vildt, og spillede, ja, det var nemlig sådan, og spillede alle de der gamle Aqua Gene, der hed partyalarm, dyn, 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 party alarm, sådan techno, og fuld tryk på alle kæderne. Det var ret vildt. Ej. Ja, det var ret fedt. Det var helt vildt, det der.
Så jo, jo, sjovt. Det var godt, du lige sang den. Det var sådan lidt back in the days. Det var back in the days, ja, ja, det var det. Ej, men folk, der synger deres telefonsvar, det er fantastisk. Jeg har en veninde, der har en tysk telefonsvar, bare fordi hun elsker at tale tysk. Er det rigtigt? Det er også lidt specielt, ja. Nå, god, jeg har slet ikke telefonsvar på min telefon, for så kan den godt ringe ret længe, inden at, hvad hedder det, jeg kan tage den, hvis jeg lige sidder smart i et eller andet. Ja, det er også ret irriterende, for jeg har sådan et, jeg har et eller andet telefonselskab, så hvis nu telefonsvaren kommer på, så registrerer den jo, at du har taget telefonen, og så koster det et eller andet 1,20 kr. Alligevel, og det er jo ikke, fordi det er meget, men det er bare småpenge, men i det lange løb er det, for jeg skynder mig faktisk at lægge på. Ved du, det kan sgu da være manden, er der? Skal vi se, hvem der er på linjen, Louise? Er der nogen på linjen? Hallo? Halløjsa. Hey, det er ham, Louise. Det er poeten i huset. Hej. Så fanger vi ham. Velkommen, Patrick. Du er på radio. Du er direkte på radioen. Jeg er på radioen. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig er det da det, vi er direkte. Jeg har Chris, min ven her, kompagnon ved siden af mig her. Nå, det er sgu da hyggeligt. Jeg står sammen med sangerinde Louise Dubiel. Vi står alle sammen, og vi hygger os her. Ja. Hej, Louise. Hej, poeten Patrick Poet. Vi har lige været imponeret af din telefonsvar. Ja, men den er noget for sig selv, din telefonsvar, jeg har fået at vide i hvert fald. Det kunne vi godt lide. Ja, fedt. Den er meget skæg, synes jeg. Men i næste time skal vi jo høre dit helt nye nummer. Ja. Og det glæder vi os jo super meget til. Jamen, jeg glæder mig til, at I spiller. Det bliver så fedt at præsentere dem. Og hvad er det, det hedder? Du må da godt lige sige det nu, bare så vi ved det. Det er fredag den 13. Ja. Og der tænkte du noget. Dag. Det er jo noget med gys, ikke? Og ja. Så er det vigtigt at spille den dag, mand. Ja, det er sgu, det, vi skal. Det er det, jeg tænkte. Det var en smart dag at udgive den på. Altså strategisk, ikke? Og der er der noget i underbevidstheden over det her fredag den 13. Der ligger helt tilbage, så tænker jeg, så hvad fanden, hvad kunne passe bedre end at udgive det i dag? Ja, er du femmer, mand? Så skal man lade med at også tænke ud i fremtiden og lige finde, okay, jeg udtænker, altså, skal man lige vide, hvornår der kommer en fredag den 13, så man ikke skal vente et halvt år eller noget? Ja, men det er rigtigt. Ah, men der kan du godt høre, du får fuld approval, Patrick, her fra studiet. Ja, det er flot. Det er rigtig godt. Ja, vi glæder os. Ja, vores tekniske mor, som man bliver kaldt derude, han sidder og klar med den i næste time. Ja, det bliver for godt. Det, jeg tænker, Robin, kunne vi sige til lytterne derude, hvad frekvens skal de søge på, eller med radiostationen? Jeg havde en masse fans, der har skrevet med i forbindelse med, hvor de finder det henne. Ja, men ved du hvad, folk der hører det nu, hører det, men ved du hvad, så skriv til dem, at de skal gå ind på den, der hedder radioodsherred.dk, radioodsherred.dk, så kan de jo høre den på webstream. Det har du jo også, det her tror jeg også, Louise, det skal du også have, det link og sådan noget. Så det kan vi godt sige til lytterne. Så det skal de bare skrive, Patrick, radioodsherred.dk, hvis du skriver det på Facebook. Ja, så kan de gå ind, og så kan de bare høre den der. Radioodsherred. Ja, radioodsherred.dk, ikke? Jamen, så linker jeg den nemlig lige på Facebook med det samme. Fedt, og så spiller vi den sådan her hen ad en, jamen jeg tror, det bliver hen ad en 15 stykker, lige inden vi skal til at høre om pinsekarnevalget. Super fedt, men. Jamen, hvor er du henne lige nu, Patrick? Jamen, vi er faktisk på vej tilbage til firmaet her. Vi har knoklet på, ikke? Og så fejrer mig og drengene det senere her med nogle piller, og så vandretur op i Sverige på lidt fred og ro der. Og så kan netop bare få lov at køre en weekenden over med på iTunes til de forskellige, ikke? Så kan man jo komme hjem om mandagen og se, hvordan det ser ud det hele. Ej, hvor lyder. Den er da meget godt ting, synes du ikke, Louise? Jo, det lyder meget rart. Det er også meget rart nogle gange at udgive noget, og så lige tage lidt væk. Ja, det men har det jeg også det, lyst til. Ja. Så kan den selv få lov at passe sig selv, eller hvad man siger, ikke? Og folk kan få lov at dele og gøre, hvad de har lyst til. Ja. Nu kommer EP'en jo også snart ud her. 1. juni kommer min EP ud i tu med i tu kommer man til at have ingenting uden, står det for, ikke? Og den er meget spændt på, hvordan folk også tager imod. Og der kommer du også her i studiet og besøger os, og så får vi snakket meget mere om den på det tidspunkt. Jeg kan dårligt vende, men det bliver dejligt at se jer igen og deltage derinde igen, ikke? Ja, men i lige måde. Louise er også vild med at være, så vi har mange positive feedbacks her. Ja, det er godt nok partybutikken, det her. Det er ja, så fedt. Det er fedt. Jamen altså, hvad var det, han hed? Ham der, din ven der sidder ved siden af? Det er Chris. Jamen, stor hilsen til Chris også, og ønsker ham en god weekend, ikke? Jeg skal sige god weekend, Chris, fra radioen. Jo, tak. Hey, vi hørte ham. Yes, han er frisk. Vi kan høre dig lige på. Live lige nu, Mark, Chris. Ja, for fanden. Og han er også frisk. Glæder han sig til weekenden? Ja, det gør han sgu. Skal han med til Sverige, eller hvad? Nej, han skal godt nok ikke med til Sverige, men det kan være, han rød med en anden gang. Han bor der faktisk, så han kommer selv derned. Ja, okay. Sådan. Jamen Patrick, ha' nu en skøn weekend, og så hører vi dig som poeten i næste time, ikke? Og lige måde mange gange til Louise og Robin og til alle sammen. Tak. Tusind tak, Patrick. Vi tales ved.
Ja, og pas på jer selv, for sådan fredag den 13. dag her. I lige måde. Ha' det godt. Vi snakker. Gør vi. Hej. Hej. Det var Patrick i huset af poeten. Det var da ret godt. Nå, men det var da meget hyggeligt, Louise. Ja, jeg glæder mig til at høre den. Sangen er blevet sådan helt intrigued. Jamen, det er ret spændende. Du kan jo lige her efter 15, så kommer Bent ind, og så kan det være, at vi lige skal smide den på ret kort tid efter 15. Ja, så skal vi lige høre den. Ja, så skal du da lov at høre den. Ja, skal lige høre den. Ja, for fanden. Så skal du da lige, kommentere på, hvad du synes om den. Ja, skal jeg lige blive bange. Ja, hvis den er uhyggelig, jeg ved ikke, om den er, for jeg har slet ikke hørt den endnu. For det er kun Jonas, der har gjort den klar. Det er meget spændende. Ja, det er faktisk ret spændende. Ja. Nå, men der sker jo meget her. Det er da ret fantastisk. Mm. Men Louise, vi nåede jo til at snakke om, vi fik jo lige hørt dit nummer for et øjeblik siden. Det var jo april-singlen. Ja, den hedder Kaffe og Chokolade. Ja, vi har kaffe herinde, jeg har kaffe herinde, vi har ikke chokolade. Damn. Ja, det var sgu ærgerligt. Det er mine to laster. Er det det? Ja, det er det. Jamen, hvad kan du godt lide af chokolade? Jeg kan godt lide alt chokolade. Så. Kan du? Ja, men jeg prøver at holde det til meget mørk. Og meget det er noget mørk. Med, det sundeste, eller hvad er det? Eller det er sundere end lys, eller et eller andet? Ja, det, men, ja. Men det noget, så, jeg tror, du skal over 80% eller sådan noget. Men jeg har faktisk engang spist noget 99%. Hold da! Nå! Ja, ja. Og, ja. Og det, er, der, det bliver man nok ikke særlig tyk af, tror jeg, eller at få sukkerchok af. Det er nærmest kun kakao, ikke? Men det smager heller ikke så godt. Men alligevel, jeg kan godt kværne sådan en plade rimelig hurtigt. Sådan, 99%? Ja, selvom det bare bitter der, altså, så vender jeg mig til det. Det er chokolade, så kører det ned. Wow, var du med på chokoladefestivalen? Der havde vi, det kan du høre ind på vores podcast. Gå ind på vores podcast weekendradioen.dk under interview fra fredagsshowet. Der ligger jo faktisk et link, hvor der er interview med, der hedder Joanna, fra noget, der hedder Chokoladeselskabet. Det var i, hvornår var det? Februar. Det må jeg lige hjem og tjekke ud. Ja, det skulle være. Der var en hel chokoladefestival en hel weekend. Jeg var også derude, og vi fik nogle smagskuponger. Nej, for fanden. Det kommer næste år igen. Der skal jeg sige til dig, og så kan jeg skrive til dig og sige, når det er der. Ja, meget gerne. Åh, det vil jeg godt. Ja, og det ligger ikke så langt fra, hvor du bor. Det ligger ude. Var det ude i Tabithallerne eller sådan et eller andet? Nej, nu bliver jeg helt... jeg så det på Facebook. Nej. Nå, men det skal jeg næste år. Ja, det skal jeg. Du må gerne invitere mig. Det skal jeg huske. Ja. Det skal jeg huske, Louise. Det skal jeg nok love dig. Ja, det skal du da høre om. Det er da helt sikkert. Ja, jeg begynder at glæde mig. Nu. Der er dog én chokolade, jeg ikke kan lide. Ja. Det er hvid chokolade. Åh ja, den er heller ikke. Den er egentlig heller ikke sådan billig sød. Ja, den er ikke rigtig chokolade. Den er for sød, ikke? Jo. Men det var i hvert fald april måneds nummer, hvor det handler om det her kaffe og chokolade. Ja. Fantastisk. Men jeg tænker bare, hvordan fandt du på at skrive det? Var det sådan lidt en spøg, eller var det bare sådan, du tænker, det skal du også, vi skal også høre min laster, eller hvad? Det er eller fordi, hvad? Nej, det er fordi, jeg siger, at det er ikke kun kaffe og chokolade. Det første er det kaffe og chokolade, det første vers. Og okay. Så er det mænd uden samvittighed, det andet vers. Okay. Og tredje vers, det er ikke at have et rigtigt arbejde, og ikke have nogen penge. Så det er som om, alt det, jeg bedst kan lide, er en lille smule usundt, en lille smule farligt, ikke? Og alt det, jeg roder mig ud i, er en lille smule dumt og en lille smule dødeligt, og det er omkvædet. Så det er ligesom, det starter med kaffe og chokolade. Det er jo ikke, fordi det er mega usundt, vel? Nej. Men så har vi de der mænd uden samvittighed. Det er rimelig usundt. Og så er hele tiden være på røven, det er også rimelig stressende. Altså, jeg kan ikke skrive om, du ved, at jeg tager stoffer hele tiden og skyder med våben, for det gør jeg ikke. Så det er altså så bad boy, jeg bliver. Sådan, Louise. Og du prøver lidt. Du prøver lidt alligevel. Kaffe og chokolade, det er så langt, vi kan starte. Og så mænd uden samvittighed, og det er mega. Er du sindssyg? Det er ligesom en amerikansk hiphopper eller et eller andet skyder op i loftet eller et eller andet. Ja, det kunne blive rigtig farligt. Så det er blandt New York radio, ikke? Yeah, The bad boy in New York. Der, var noget Tim Westwood Radio 1 rap show i England. Det var sådan noget boo boo Radio 1 rap show. Og så var der sådan nogle master inde, sådan nogle Puff Daddy og alle de der. Og det var sådan et helt entourage af 10-15 mennesker med ind i studiet, der sad og råbte op og hyggede sig og sådan noget der. Hardcore. Det var helt vildt, og det var der i det der Radio 1 rap show. Det var helt, helt voldsomt at høre på, men meget sjovt. Ja, det er sådan rimelig, det er street, ikke? Der kan du ikke helt være med. Der kan jeg overhovedet ikke med min kaffe og chokolade. Det er så hardcore, det bliver. Så det starter stadig lidt på tøsepop-stadiet her. Ah, men alligevel, ved du hvad, det er jeg mere med på. Jeg kan bedre lige kaffe og chokolade, det vil jeg sige. Det er jo det, jeg er mere med på, det er jeg altså. Men Louise, vi skal jo snart til at slutte, og dermed skal vi jo frem faktisk til den single, vi er nået til, der hedder Maj Måned, og det er jo en premiere. Det er det, fordi at den er faktisk blevet lidt forsinket, fordi vi er jo godt inde i maj, men det var fordi, at jeg havde så travlt med, at april-singlen skulle løbes færdig. Ja.
Undskyld, det var faktisk smart. Men pyt nu med dem. Den er nemlig lige kommet ud her i maj, jo. Det er jo uha, men nu har jeg fået lavet den femte sang i rækken, som hedder Hvor blev mine penge af? Ja. Den kommer nemlig ud. Jeg kommer faktisk lige fra studiet, hvor vi lige har lavet video i dag. Nå, ej, hvor godt. Så ja, den kommer højst sandsynligt på Facebook i morgen, hvis al teknikken makker ret. Ja. Så det vil sige, at det her det er jo totalt Danmarks verdens premiere på den her sang. Ja. Og hvad handler den om? Den handler om, når man går i byen med en masse penge, og ikke forstår, hvorfor man ikke har dem længere, og så sådan alt, hvad der sker. Det kender vi. Ja. Kun alt for godt. Ej, det har jeg oplevet en gang, hvor jeg var ude. Men det var sgu nogen, der lige pludselig gav. Jeg mødte nogle gamle venner der, for der var jo en kulturdag oppe i Hørsholm, og vi kørte i taxa til baren og var ude at få og det hele. De gav sgu det hele. Ej. Det var fandme en vild tur. Vi var hjemme klokken 5 om morgenen, ej, og vågnede klokken 11 på sofaen. Jeg vågnede op om morgenen der. Det var helt vildt. Ej, det plejer ellers mest at ske for kvinder, det der, synes jeg. Er det rigtigt? Det lidt held. Ja, at andre folk... Jo. Det var nogen, jeg mødte, så sagde, ej, det er sgu nu køre, vi sagde de så. Ej, hvor fedt. Ja, så var vi bare derudad. Det var sgu ret godt. Det var de sidste var et halvt års tid siden. Det var en sjov aften. Det lyder som en god bytur. Det var, det var det sgu også. Ja. Det var rigtig, rigtig, rigtig god bytur, det kan jeg godt sige dig. Så jo, man kan godt opleve meget på den måde. Det er rigtig dejligt. Ja. Det er det altså. Men skal vi lige få titlen igen på den? Ja, hvor blev mine penge af? Simpelthen. Så kan man tænke over det, hvis man skal ud i byen her i weekenden. Yeah. Og så, Louise, hvad så her i weekenden? Hvad skal den stå på for dig? Ansker du? Jeg skal sådan ret meget sådan ud i naturen, så jeg skal til træklatring. Ja. Som er en fødselsdagsgave, så sådan ud og hænge under træerne. Nej, er det rigtigt? Ja, sådan helt, man kommer højt op, og det er rimelig vildt. Nå, det har de i Thailand, noget der hedder Flying with the Gibbons, hvor man kan komme ud og lave sådan noget i Thailand. Ja, det er rigtigt, men der er også nogle, hvor man sådan rutsjer. Ja. Har du prøvet det dernede? Ikke i Thailand. Nej, okay. Jeg tror måske, det er federe i Thailand end i Danmark. Men det vil jeg garanteret godt. Jamen, jeg har prøvet det før, og det er rimelig, altså en af banerne er virkelig, det er ikke alle, der kan komme igennem. Altså, så sidder du stok et eller andet sted på et eller andet træ, jeg skal hentes ned, fordi det er for svært. Altså, det er ikke sådan, det er ikke børnet. Og hvad skal jeg mere? Skal jeg til middelaldermarked med min nevø? Skal du det? Ja. Der er middelaldermarked? Det er i Valbyparken. Så er der, du ved, så er der folk i heste og med øl og sådan noget, tror jeg. Ej, hvor hyggeligt. Jamen, så har lige givet et par anbefalinger også til i hvert fald middelaldermarked. Det skal jo godt, du I lige sagde det. I Valbyparken her i weekenden, ja, det skulle være super fedt. Især for, hvis man har børn, tror jeg. Ej, hvor godt. Og så tager du din nevø med derhen? Ja, og hans lille søster og noget familie. Og sådan. Ej, hvor hyggeligt. Fordi min nevø, hver gang der er sådan et sted, hvor du ligesom kan banke en ork, så skal han derhen. Så er han vild med det. Og det kan man på middelaldermarkedet. Sådan. Ja. Ej, men altså Louise, det skal da nok blive en rigtig, rigtig dejlig weekend. Ja, det tror jeg. Og så skal vi bare lytte til, hvor blev alle pengene af? Og vi skal lige huske at sige, alle numrene her, vi har lyttet til i dag, er det noget med, de kan høres ind på din Facebook-side? Eller hvad? Ja, det kan de. Der skal man ind på Facebook, og noget, der hedder Louise Dubiel Musik. Yes, og så kan man finde dem der. Så kan man finde dem. Så ligger de alle sammen under mine videoer, og ligger de bare i rækkefølge. Og der vil du også poste, når der bliver koncerter over sommeren og sådan? Ja, ja. Og det hele ligger faktisk også derinde. Man kan også skrive til mig, jeg svarer altid. Med mindre man bare skriver sådan, hey, what's up? Hvad laver du? Woo-woo. Du ser fræk ud, så svarer jeg ikke. Men alt er det. Ej, det er så godt, det er også lidt svært. Og så kan vi jo også gøre det, at jeg sender dig, så kan du også dele det her link for det her interview, så folk kan høre det inde på hjemmesiden. Ja, det gør jeg. På din Facebook-side, så kommer det ind og ligger det også, så folk kan lytte til interviewet med dig. Ja. Kommer op i næste uge på vores podcast. Hvem er det, gør jeg? Jamen, Louise, lad os få lidt musik her til sidst, og så har det jo bare været rasende hyggeligt, som altid, at have besøg af dig. I lige måde, det er en fantastisk fornøjelse. Tusind tak, og du skal ud til din kiropraktor nu, så håber, det går efter bogen. Ja, tak. Er han ikke alt for voldsom? Nej, han er okay. Og det er godt. Jamen, have en god weekend, Louise. Dejligt musik her til sidst, og tak for et dejligt besøg. Ja, i lige måde. Jo, tak.